Hvem skulle have troet, det kunne være så fedt at flyve til sol ud i Korea? Her på første klasse er jeg nummer et, og jeg er næsten ikke en plattenslager. Der er gratis mad og gratis vin og gratis det hele, og jeg har fag med os min hel. Der er en dobbelt seng, men så siger de, hey, du snyder med dine bonuspoeng og dine bille Lars Løkke. Jeg beklager. Bille Lars Løkke. Og det beklager jeg. Det er en fejl. Hvis man vil redde liv i de fattige land, må man selv være lidt levemand. Min datter flyver med mig ned på Monkey Class, men lille Lars er blevet First Lars. Okay, de siger, det kan koste mig mit store comeback, men der er gratis øl og masser af usunde snacks. Og jeg siger, jeg beklager, hvis de kommer og kræver. Bille Lars Løkke. Det var forkert. Bille Lars Løkke. Det har jeg beklaget. Bille Lars Løkke. Og det beklager jeg. Bille, Bille. Hvis ikke der er mere, så tusind tak for jeres levende interesse.